Det nægter jeg at tro på. I skulle læse en bog i stedet for det pjat. Hvad fabler du om, gammelfar? Bøger er bedre end bolsjer. Læsestof er... Han er jo helt fra den. Jeg tror hellere, vi må finde et andet hus. Hør nu her, unger. Ulvene de hyler, ånderne de tryller. Halloween, Halloween, vi vil sgu have sukker. Edderkoppen kravler, zombier der savler. Halloween, Halloween, lækker bid til os. Men en ting I ikke forstår, der er jo noget som overgår. Skum, fidus og candyfloss er ingenting ved siden af en god novellesamling. Sukker godt er godt, men det er skidt for kroppen. Halloween, Halloween, men det smager vildt godt. Denne bog er bedre, den fortjener hæder. Halloween, Halloween, den er mageløs. Heksen brygger uden låg på 12 noveller i en bog. Flagermusen flakser vildt. Bedre litteratur kan man slet ikke finde. Der er noget der. Det er jo som sandt. Gartneren. Selvfølgelig. Pokkers. Hvor kom vi egentlig fra? Nå ja. Der er noget, der holder meget mere end snolder. Læs en bog, disse nattetimer. Støt nu et forfatter, skygge sjælebatter. Køb nu, lund nu, denne Halloween. Har I så lært noget i dag, unger? Ja, vi har lært, at noveller er bedre end karameller, der giver huller i tænderne. Lige præcis. Stik så af med jer. Ja, der kan man bare se, vi har både forhindret et mordforsøg og givet læseglæden videre til ungdommen. Så kan man ikke ønske sig en bedre Halloween.